jeg vil bare lige vise jer, hvad der sker, når det regner. Ikke sådan generelt, hvad der sker, når det regner, fordi det ved I godt, det er vådt. Men hvad der sker med mit hår, når det regner. Jeg har lavet en mega fin frisyre i dag. Glattet mit hår, sat det op i en knold. På den der sådan lidt smarte måde. Men når det regner, så gør mit hår sådan her. Buff! Så kruser det rigtig meget, og det ser lidt skørt ud lige nu. Så det var altså rigtig fjollet ud. Og så var det bare, at jeg ville vise jer, hvis I tænkte, wow, jeg har aldrig set en frisyre, der ser så skør ud. Så vil jeg bare vise jer, at det kunne blive endnu mere skørt. Fordi så havde jeg lige den her hat. Og så vil jeg bare vise jer, at man meget nemt kan komme til at ligne en jøde. Og det er der jo ikke noget i vejen for at ligne. Kun hvis man ikke er jøde, så er det bare lidt underligt. Og jeg er ikke jøde. Ja, så det var bare det. Så har I set det med, hva'?